Velkommen til denne tekniske guide om HP14BK. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. I dag ser vi på et almindeligt problem med HP14BK, hvor computeren blæser ikke ordentligt og bliver meget varm. Dette sker ofte, fordi blæseren er tilstoppet med støv eller er defekt. Hvis problemet ikke bliver løst, kan det føre til alvorlige skader på dit udstyr og påvirke ydeevnen negativt. For at udføre reparationen har vi brug for nogle værktøjer. Du skal bruge en stjernes kronerugetrækker, en plastikhæver, en antistatisk håndledsrem og en ny blæser. Det første skronerit er at slukke computeren, afbryde den for strømmen. Herefter skal vi åbne enheden forsigtigt. Brug plastikhæveren til at løsne de små clips, der holder bagsiden på plads. Når bagsiden er fjernet, kan vi se indersiden af computeren. Nu skal vi lokalisere blæseren, som typisk sidder tæt ved CPU'en. Tjek, om der er synligt støv eller snavs om blæseren. Hvis blæseren ser beskadiget ud, skal vi fjerne den. For at gøre dette skal du skroneruge de små skroneruer om blæseren løs. Husk at bruge den rigtige størrelse stjernes kronerugetrækker. Vær forsigtig, når du fjerner blæseren, da der kan være kabler forbundet til den. Når blæseren er fjernet, skal du tilslutte den nye blæser og sikronere, at kablerne er korrekt placeret for at undgå skader. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når den nye blæser er installeret, skal du sætte skroneruerne på plads igen og sikronere, at alt er ordentligt fastgjort. For at afslutte reparationen, skal du montere bagsiden af computeren igen. Tjek, om der er nogen løse skroneruer eller dele, inden du tænder for computeren. For at undgå dette problem i fremtiden anbefales det at rengøre din computer regelmæssigt for støv og snavs. Brug trykluft til at blæse støvet ud af ventilationsåbningerne. Det er også en god idé at holde din laptop i et køligt og tørt miljø. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.